No fucking way. Bedste skin nogensinde. Det er det, jeg altid har sagt. What the fuck? Nå, okay, det er ikke lige kom. Battle Pass. Yeet. Og jeg har fået noget... Hvad er det her? Okay. Smart. Okay. Yes. Er der mere? Battle Pass. Så man har fået gratis ved at klare challenges. Flame. Og så kan man... Ej, jeg tager den der. Den er sgu gratis. Badam, badam. En pirat. En... Er det ikke nogen iskin til at starte med? Jo. Nå. Lad os lige kigge på det her. Det er simpelthen pirat, det her. Okay. Yes. Den havde jeg måske ikke lige set komme. Så er det bare en masse farver også. Okay, yes. Men ham her, ændrer han sig? Det gør han sgu. Okay. Og så forskellige farver igen. Jeg kan godt lide igen det med, at der er en helt sort. Men... Mange lidt piskin til at starte med, synes jeg. Nå. Ja, backbling man får. Cobra. Den er helt cool. Den er faktisk meget pæn. Det er stor måske, men ja, den er fin. Hello friend. Yeesh. On trail. Ah, okay, det er der, det skin hører til. Eller, det er backbling, så det hører til. Hvad er det her? Masterport. Hvad så der? Okay, så den ændrer sig simpelthen, alt efter hvor mange chests, man åbner i et spil. Ja, okay. Fair nok. Se. Den er sød. Kanskje en pickaxe. Den ser faktisk meget fed ud. Ja. Meget nice ud. Den er også reactive. Okay. Noget mærkeligt car, rap. Ikke så sjov imod. En banan! Okay, nå, det bliver mere moden. Okay, det giver lidt mere mening nu. Der er også en Q&A med en epic ansat. Og hvis han skulle beskrive season 8 i ord, så er det banana. Så nu giver det lidt mere mening, kan man sige. Så noget musik til min fantastiske fisk. Ej. En pickaxe. Yes. Ærkelig rap. Altså indtil videre synes jeg ikke emotion er faldet ved. Okay, så det er den kvindelige udgave, og ham der, The Prisoner, ligner det lidt. Oh, what? Okay, kæledyr mere. En gylden hund. Ja, og Naruto. Hvordan ender han så? Det kan man ikke se. Nå, okay. Der er power musik i det. Okay, det ser faktisk fedt nok ud, den her dans, den her gang. Okay, to skins til sidst simpelthen. Til 100 din pige. Okay, det er spændende. Kom her. Nå, det er ham der Naruto, så kan man få masken til ham. Okay. Til 100 din pige. Er det det?
været mere til end det. Pas. Nå. Okay. Den virker jo... Jeg er ikke så begejstret for Battle Pass, umiddelbart. Så er det, hvis I lige skal købe fish sticks, så kan vi lige huske at bruge koden kønne her. Som man ikke kan se på grund af min FPS, men hvis jeg trykker der, så står den. Det er nok det bedste skin i spillet, og det har det jo altid været. Så få det lige fat i den. Det synes jeg næsten, I skulle. What the fuck? Okay, lobbyen, den er blevet mega fed. Det er også, altså, det har været tiltrængt, synes jeg. Det har været meget det samme hele tiden. Der var lidt sne før, men ellers så var det jo bare det samme. Nu skal vi finde våben. Bare være luksus. Vel har en våben. Der er flere. I need the weapon. Oh fuck. Fuck, det lyder mærkeligt. Fuck, shotgun lyder mærkeligt. What the fuck? Okay, what? Det er ikke bare shotguns, nu. Det er sgu da det hele, der bare lød fucking mærkeligt. Fuck, hvad laver jeg? What am I doing? Excuse me. Ramme en. Eller nakke en, kan man også. Kom ned til mig, tak. Fuck. Nej, hvor er dårlig. De ovenover mig. Jeg hører nogen af dem. Jeg er nok lige. Han. Han er inde i livet. Det er så heller ikke. Nice, mate. Jeg prøver lidt medkit, hvis jeg kommer til det inden den første arm. Ja. You go, girl. Jeg er simpelthen blevet en pige over natten, det er fantastisk. Han er ramt 82. Han er den her infringe, vi kan ikke gøre noget som helst, mate. Jeg prøvede at tage ham med den der infringe, den er så dårlig. Ja, den er ikke god. Oh fuck, bagfra. Han er hvid. Nice. Knocked. Den anden, han er stadig hvid, tror jeg. Han er helt nede. Mæt. Han er ramt 30 hvid. Wait, what? Han er død. Efter jeg har mange ting. Wow. Jeg har godt set ham foran dig, bare roligt. Han er laser. Han er 20 HP eller noget. Jeg tror ikke, han er så god. Han er knocked. Nice. Og kommer klingers. Hvor er det fra? Hvor er det sådan? Han har ramt 60 skjold. Og der er mere end en. Det er der da også. Det er en nok her. En død her. Og der er stadig de der boards, der jeg glemte. Ja, han kom lige op og... Der er ikke rigtig en næste. En ramt 90. Jungle Scout. Ja, pas på, der kommer en. Ja. Oh fuck. Trapped. Oh fuck. Hvor sidder han? Jeg ved ikke, hvor han sidder han. Men han går ondt. Jeg vil ikke op. Jeg vil ikke op, jeg vil ned. Hvor fanden er han henne? Og der. Han er skjold. Jeg er på. Jeg kan ikke over til dig, kan jeg? Nej.
Jeg er lidt fanget herovre. Du kan da bare hoppe ned, bare hoppe ned. Jamen, jeg har 2 HP, så dør jeg. Nej, nej, nej. Åh ja, jeg har 1 HP. Yeet. Nej, der er også en fisk. Der er endnu en fisk. Der er mange. Jamen, jeg kan ikke ramme. En nok. Nice. And... jeg kan ikke ramme, mate. Yeet. Peek me. En nok. Fuck, det lyder mærkeligt, man nokker en med en sniper. Jeg kan ikke pushe, når jeg kan med maps. Jeg har... det tror jeg heller ikke. Åh, oh, nej, hvad? Vent, hvad? Det var ham, der nokkede, du fik. Nå, han, det var han det. Han blev sniper af en anden. Ja, vi kan lande på ham. Ja. Så jeg ikke ved, at kunne... ej, ikke noget godt. Men han går ondt stadig. Han nok. Nice. Kommer ikke close. Han er heller ikke videre god. Hvor er han? Han prøver at stikke af. Han er død. Åh, han, når han tog... ballon. Ballon? Åh, oh, fuck, det er hans ven, eller hvad? Det må da næsten være. Ja. Der er 2, jeg tror, der er helt squat. Jeg skal du kan godt kryde derfra. Jeg skal lige have en test. Det var min! Jeg var på vej derop! Bro, jeg prøver lige at... undskyld. Jeg er skylden, by the way. Han one på mig. Eat. Det er det også. Nice. Jeg har ikke flere skud, eller flere skud. Jeg har ingen mats. Wow. Nice. Jeg skal bruge 300 metal. Til hvad? En grenade launcher. Nå. Give me some damage. Jeg kommer lige dropper hele 9 metal her for en vending machine. Jeg har nok. Jeg havde 299. Ui, hoverboards med de her guys. Okay. Ej, kan vi godt ikke bruge det der? Hold da kæft med for mange point på sådan en hoverboard med en guys. Nej, fun dog. Det er simpelthen... lige derovre. Jeg går mod den nu. Åh, 1 million points. Ja, præcis. Okay, lige 4. Så hold kæft med den dumme marker. Okay, fint nok. Jeg skal nok stoppe dem, så... nå, de er lige herovre. Ja, ved dig. Okay, hej. Der kommer. Hej. De er lige her, der er build fighter de. Det er sådan nogle virkelig tryhard, som der. Hvem så kom med din granat launcher? Jeg er på vej. Jeg er på vej til dig, København. Det lyder dejligt. Thank you. Man har ramt ingen af mine skud. Tak. Der kommer flere, der lander på os. Ja. Altså, det er en glider fuck. Nej, der er ikke. Nej, der er kommer fra en dag. Det nye omsavn er til gengæld legendarisk dejlig at høre på. Jeg skal lige vente sig til den. Ah, vi har blivet skudt på en tomato. Køn er nok. Ja, han er nok. Men der er flere køn. Altså... nej, hvor den lækker lyder lige fyr i hovedet for folk. Åh, wow. Skidt dig lige for den der... Det var kæmpe lag. Nå, vent, han er lige på mig. Halløj, Calamity. Hej, hej. Det var den sidste. Nice, kønne. What? Hallo. What? Var det ikke 2 tilbage? Der var 2 tilbage. What? What? Hvordan? What? Ja, fuck. Er I sikre? Ja, der var 2. Ja. Han, okay. Han var død i stormen eller eller andet. Første win i 2018, sæson 8. Ja, vi er en dag i 2019, så. Time machine. Ja, jeg går tilbage i tiden. Ja. Yes. Nå, hvordan ser den her paraply så ud? Ej, den er grøn. Og holder blade på. Ah, den er cool. Okay, den er nice. Dem skal jeg have. Men du er stadig mere farverigt, end du plejede altså, i forhold til sidste sæson. Ja. Det er okay. Det også helt sikkert. Okay, er det bare den nye glider, der er helt vildt høj? Eller? Ja.
Okay. Alt nyt i det her spil er 8000 okay. ting højere end eller andet. Ja, det eneste jeg har fundet er 5 shotguns. Jeg looter bare lige videre. Jeg kan lade op mine dem der. Lad være, tak. Fød. Lige reload, tak. Åh, helt. Er han hoppet ned? Ja, jeg sig. Jeg har ikke en shotgun. Men jeg har også en bro af, at jeg har spurgt bare det gode. Min mus er faktisk... Sådan! Jeg vil sige, at min mus måtte have gået i stykker. What? Oh no. Ener. Det kommer ned på dig. Jeg kan ikke rigtig høre nogen. Hvad siger du? Hvad var det? Det var bare min skar. Jeg ramte den ene for 200 på sådan 1 sekund eller sådan noget. Så. Og der er sådan der. Åh, oh, fan, jeg kan se noget på den storm. Oh my god. Jamen, AR er så OP. Okay. Der var sgu også en. Fuck! Nej! Oh. Fuck! En grøn AR. Nej! Ikke en grøn AR. Læser lige ham herovre. Så der er en, der first er mit kill. Det er så spændende. Ja, jeg fik ikke noget våben. Hvad er du ved? Ja, jeg har også ikke et eksperiment. Okay. Hey. Hej. Kom over med dig. Der var en trap, når jeg ser. Det gik ind i trappen over ovenpå. Trap igen? Ej, det er ikke mig. Der er en trap ovenpå. Der var andre, der gik ind. Der er to der. Ja, jeg er lige ovenover. Nok. Ui. Jeg bøfter lige. Jeg tror, vi har noget liv. Trappen er kæft smadret nu, tror jeg. Nice. En over os. Han er lige ved siden af mig. What? Kan jeg få en... Ja, en invitation, altså. Høj. Det kan du da godt. Kønne! Så! Kæft, kønne! Yeet! Hvorfor skal de give ham her en style, altså? Hvor er min style? Jeg gav 2000 V-Bucks for det andet skin. Bedste skin i verden. Det er den der victory umbrella, man får i den her gang, ikke? Ja, den er ja, så, den altså er den er højere end den der flagermus, når den kommer ud. Kønne. Den er helt vildt højere. Man kan høre alle, der har med at vinde, kønne. Åh, oh, det er smart. Det er rigtig smart. Aha, vi har vundet. Jamen, jeg lader da bare være med at vinde, så skal jeg aldrig nogensinde se på den igen. Der... Ja, jeg kan ikke se noget på grønnen selv. Åh, oh, jeg er egentlig en foran her. Ja. Den er ramt 100. Åh, fuck. Fag, man hedder mig. Hva? Åh, oh, jeg laggede lige helt vildt. Jeg går lige ned til kønne. Helt hernede, eller hvad? Ja, du stinker lige nogen. Der er nok en. Der er to nok hernede. Okay. Det er tre nok. Det er sikkert. Hvorfor har han... Hvorfor har han skjold med? Jeg har stadig ikke noget. Prøv at ramme her om. Nå, vent! Der var en bag mig også! Åh, oh, no. Der er to, tre stykker. Jeg har ikke nogen mats. Fuck, nej! Var der lige en chest der? Ånd. You assisted, oh, I assisted. Det var helt lavok, ja, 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 vi assister hinanden her, drenge. Kønne har fået den. Ej. Jeg har også en her. Sådan der. Enemy spotted deroppe, kønne. Du skal dobbeltklikke, før det er enemy spotted, Disco. Nå. Okay. Han er over. Ja, ellers så gælder det ikke. Nej. Ellers er der større. Han er laseret. Skal vi hen på ham? Så skal du markere, jo. Han bruger sådan en kanon. Der er et helt squad, mate. Er det? Mener du? Man, det er nok.
Jeg har slet ikke mere åbne chest her. Jeg snipe efter. Han er død. Han er død. Åh, skal jeg fyre dig for nok? Ja, ja. Åh, der er folk. Der er boys. Åh, jeg fyrer også dem. Åh, no. Oh shit, det er en lame af Borty. Han er farlig. Fækket 51. Og så rammer jeg ikke engang mere. Han er død. Åh, kønne. Han blev snipt. En nok. Han nok. En anden, det der ninja skin har en der HP. Han er død. Han løb bare direkte ud. Ja. Han skulle bare ud. Han løb sgu bare videre. En nugget op, en nugget op. Rift. Angreb! Attack bait! Fuld fart fremad! De prøver at risse! Dan, de får lov til at risse! Han er død! Han er ikke? Nej, han er ude! Ja, nej, han er død! Han er død! Nej! Der, okay. Han er knocked. Så angreb! Her, rift! Reverse dig! Angreb! I am sick! Kaptajn, mand! Jeg har ingen idé om, hvor jeg sætter den der rift. Nå, det er op den røg. Hvem har sagt det? Du skal være kaptajn. Fuck, det er min skin. Luk os ind! Han er low! Han er død! Luk os ind! What the actual Bobby squad? Nej! Hvis det er så dumt, det er det. Nej, det der øje der. Det er bare i midten, men mellem de to øjne, så kommer der et tredje øje. Arh, hvorfor skal det altid være mig? Er der enemies? Ja, der er enemies spawnet. Er der spawnet? Hvor er de henne? Hvor er de spawnet henne? Au! De er simpelthen spawnet op på... Åh, han er laseret! Han er simpelthen spawnet deroppe. Han er headshotet. Jeg kan jo ikke se noget for det store fisk. Han kønne, det er en lorteskin, det her. Det er fucking godt skin. Kønne, hvad er det der for skin, det er? Der er en, der lander på det, Isco. Han har intet liv. Han har virkelig intet liv. Han er nok. Sådan der, de døde. Helvede, om jeg kun kan se min knold halvdelen af tiden. Det er sgu det bedste skin ever. Øj, der blev skudt efter mig. Enemy spawnet, mand. Ja, nu er der spawnet enemies hernede. Der får jeg ikke at være med til at dræbe de spawnede enemies. Der er sgu en her, lige der. Der er en enemy spawnet. Han er laser nok. Det er han simpelthen. Sådan, drenge! Lige her. Jeg redder ham lige her. Kønne, han skal bare ind. Det var faktisk... Det var Fondok, der flifede mig ned i ham. Det var mig. Har du noget? Okay. Jeg har den ikke. En af sandt. Død. Jeg tager ham bagfra. Jeg må lige snitte ham med den her. Det var ikke jer. Ingen nok her. Ind i boks. Vent, vi bliver alle sammen trappet, men vi gør det for nok. Ind i boksen. For the greater good. Den der. Ja. Op i det her vand, altså. Det er skidt for ham. Altså, kønne lige stjæle min kilde der. Jeg har ramt ham 3 gange. Der er en masse på skibet. Jeg gemmer mig. Masten er skudt. Der er en der på bagdelen af skibet, som har... Er der masser ved mig? Der skulle bare rifte, så jeg kan lide det. Jeg gemmer mig. Der er enemy spotted deroppe på toppen. Han har 50 skjold tilbage. Vent. Vi kan lige første med dig nok først, så får vi kigge. Okay, der er flere hernede. Der kan lige det der tilbage af dit elskede tomato-tempel. Ja, de gjort ved ham. Vil du have noget bottle rocket til stedet? Han er til gengæld stadig. Ja, de har ikke gjort særlig meget ved ham, to be honest. Well, hele hans by er der i ruiner. I skulle da også en chok her, du lige kan drikke. Bare nægge lidt det i hovedet. Hans mægtige tempelmate. Og jeg tager ikke fejl. Der er en eller anden nok. Nice. Det er en lige får, der kommer mod, og så en anden, der er ved. Det er en mere nok. Nice. Der er en, der satte launchpad for han, ikke? Ja. Jeg er sikker på, det er, han tilbage igen. Jeg så en, der var ved. Nej, han lige ned for mig. Han får ikke væk. Ram på 34. Så. Han kommer, han stadig i vejen. Ram på 35. Han er ikke lidt fuck, jeg sagde. Jeg rocker den, er klar? Sure. Oh, men han er nødt igen. Han er død.
Der er to hold nede, tror jeg. Jeg har ikke godt noget. Der er en derovre. Han er nok. En mere, der kommer ind med. Han død! What? Sidste! What? What? Da fuck! What? Det skal kæmpe cirkel, mand! Okay. Hvor er enemiesne? Jeg kigger rundt, hvor jeg ser ingen, what the heck? Jeg kunne godt tænke mig at prøve at tage en kanon, og så køre den ind i sådan en gejser der. Det er også det, jeg er i gang med. Det gjorde jeg før. Man skal sørge for at skyde den modsatte vej. Okay, jeg skyder den her vej så. Tak, jeg var ved at blæse sig selv. Whee! Jeg var ved at sende mig selv ud i zonen. Okay, der er fart på. Ja, der er god boost. Det må man sige. Vi kanonerne lined op, og så kan vi bare komme ind. Ej, jeg er død. Han er nok. Jeg er glad for at kunne være her. NP. Er der flere? Nej, det ved jeg sgu ikke. Han er ikke død, men jeg kan ikke se noget af hans. Åh. Oh. Jeg sender mig selv. Åh, det er... Han har spottet mig, men... What? Nå. Der er en, der kom med et board hen mod dig, Valdinger. Hvordan? Han tog vores gejseren. Han så... Der er en, der er i gang med at komme med en kanonkugle. Jeg går lige om. Snipe, jeg går lige om. Der er nogen hen ved derovre. Der er nogen vest fra. Au. Nok. Nej, hvorfor... Du er sgu noget om det der. Hvor fuck er egentlig på mig? Det er jeg jo at sige. Ja, det er fedt. Hvor var det? Det var sjovt. Der er en tredje igen. Vi skal ind this! Og det er Sakke, jeg skyder. Ja, det var Sakke, jeg skyder. Det lyder du bare ikke. De her fingers. Jamen, jeg skyder også. Jeg har lige skudt en af dem. Jeg redder dig ikke. Så er jeg ham kanten, der står og yder. Han er ramt 100. Han er launched. Han er knocked. Der er en lige på mig, What the hell, der var flere på den båd, han er. Der er også en, der kommer med rockets fra Østring. Han er lige på noget. Jeg skal væk lige her bare. Næh, det er kanonkugle. Jeg er klar til at kønne. Jeg sidder en op nordøst, helt op ved bakken. Han har ikke noget skjold. Han har ramt 22 hvid. Han er 26 hvid. Jeg kan rift, hvis det er. Han er død. Så sidder der med kanonkugle. Det er lidt udenfor. Ja. Her er nogle ting. Åh, nu er det kønne for. Ja, den har jeg set. Kønne, jeg har med Big Shield her. Ching. Yes. To styk. Ligger hernede. En på vej op her. Ja. Er der ikke mere skjold? Han rører ned der. Fisk. Ja. Han er på vej op igen. Prøver. Okay. Han er absolutely exploded. Vi kigger, men hvor er han? Han er ikke død og fint. Vi siger farvel. Det var ham, jeg fik headshot på op på bakken af, mand.